GSV Materieludlejning er den største danske udlejningsvirksomhed af alle typer materielløsninger til industrien, bygge- og anlæg og det offentlige. Vi er seriøse, professionelle rådgivere og erfarne udlejere af både simple og avancerede materielløsninger, totalløsninger og specialløsninger. Når du vil leje materiel, entreprenørmateriel, stillads, arbejdsplatforme, lifte, kraner, letvogne, moduler og pavilloner, er vi din ene indgang. Og vi dækker alt fra udlejning af et enkelt stykke materiel til avancerede total- og specialløsninger, der bliver skræddersyet til dit behov. Du kan trygt overlade alle spørgsmål og overvejelser om materiel til os og give dig selv den fornødne plads, tid og ro til at fokusere på dit byggeprojekt. GSV er resultatet af en fusion af en række betydende danske udlejningsfirmaer, som samlet har skabt Danmarks mest komplette og førende materieludlejer. Vores mange dygtige medarbejdere, specialister og rådgivere er nu samlet i en og samme organisation. Med alle kompetencer og viden samlet behøver du kun at henvende dig et sted, uanset opgavens omfang og kompleksitet. Vores afdelinger ligger fordelt på Sjælland, Fyn og Jylland. Vi er klar til at assistere dig døgnet rundt. Det betyder, at uanset hvor du befinder dig og hvor kompleks problemstillingen er, kan vi være der hurtigt for at hjælpe dig. Vi fokuserer på ansvarlighed, engagement og høj kvalitet i alt. Vi arbejder dedikeret på altid at tilbyde stor professionalisme og perfektion, både i de tekniske løsninger og i samarbejdet med os som mennesker. Vi bestræber os på altid at levere en service i særklasse, som har betydet, at vores kunder er trofaste og loyale. Velkommen til GSV og en dansk partner, der har størrelsen, kompetencerne og erfaringen til at løfte enhver materiel og byggeopgave med udgangspunkt i dit projekt.